Dimitri, jeg har et problem. Nå, hvad er det for et problem, du har? Prøv at høre her. Der er galla Ja. den 17. november. Jeg har 2 piger. Begge er ledige, og det er begge to, jeg gerne vil følges med. Det er mit problem. Pis, det kan jeg sgu godt se. Det er noget lort. Altså, den første pige, det er en pige, der hedder Anna. Jeg synes bare, hun er super kedelig. Lidt uschammerende, ikke særlig sjov. Så jeg ved ikke helt, om jeg skal spørge hende. Den næste pige, det er så Sofie. Virkelig sød, rigtig sjov, underholdende, der er gang i hende, og hun er virkelig god stemning. Jeg tror, det er hende, jeg helst vil spørge. Jamen, det kan jeg godt se, at det er et ret stort problem. Men altså, jeg vil nok råde dig til at tage hende der Anna der. Hun er sådan lidt mere din stil, tror jeg. Okay, det forstår jeg slet ikke. Hvorfor er det, du siger, at jeg skal spørge Anna? Hun er jo sindssygt kedelig. Ja, men det er bare fordi, altså, jeg kan bare ret godt lide hende der Sofie der. Så jeg synes bare, det ville være lidt dårligt set, hvis du valgte at komme hjem. De er jo ret gode brødre og sådan noget, altså. Ja. Vin, altså har du følelser for det? Ja, det vil jeg sgu nok sige. Det har jeg nok. Okay, så er det jo faktisk en helt anden sag. Ja, men det vidste du selvfølgelig ikke, så det gør jo ikke noget. Men Klar nok. hvis du kunne være med at gøre det, så ville jeg så meget for det. Jeg tager helt den anden sag. God stil. Hallo? Hej. Du taler med Gustav. Det er fordi, jeg tænkte på, om du har lyst til at mødes over ved Mediehuset. Det er noget, jeg rigtig gerne vil spørge dig om. Det vil du gerne? Ja, vi ses om lidt så. Hej. Hej Sofie. Hej. Godt at se dig. I lige måde. En ting, jeg virkelig tænkte på, det var, om du måske havde lyst til at følge til galla. Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Min om det? Ja, Ej, hvor fedt. det kunne være så hyggeligt. Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Det gør jeg også, Lisa. Super. Dimitri, der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Ja, Gustav. Hvad er det? Dimitri, jeg har spurgt Sofie til Kalle. Hvad har du gjort? Slap nu af. Hvad har du gjort? Slap nu af. Hvordan kunne du gøre det der mod mig? Hvordan kunne du gøre det? Gustav, fuck dig! Gustav, vi er fucking ikke venner mere. Dimitri, vent!